Jo, McD. Det er i dag her i hjertet. Det her McHack vinder fra. Og han kommer der. What up? Så der. Sker der? Du har lavet et nice McHack. Det har jeg. Men før vi kigger på det, skal vi lige se, om du har nogle ordentlige syskills. Fair nok. Swish. Stop. Lad os se, den bliver uafgjort. Fed kamp. Lad os gøre det, vi er kommet for. Lad os hacke. Kom. Fortæl mig, hvad vi skal bruge. En Max-on-hacking. 3 monster hack. Boksekartoffel. Og sig det magiske ord. YOLO! Skal vi smage den? Yes. Helt sikkert der. Konkurrencen er slut, men den 19. februar laver vi en McDonald's om til en McHack-restaurant. Konkurrencen er slut. Konkurrencen er slut. Konkurrencen er slut. Thanks for watching McHack Boys. We did it. We made him quit. Poor soul. He didn't write the script anyway, oh well, fuck it. Hej og velkommen. Hver dag bliver der solgt tusindvis af måltider på McDonald's. Stop. Glory!